Så har vi vores markdata her. Herinde kan vi se vores rapport. Og lukker vi lige den her igen. Så har vi vores klient her. Og herinde har vi faktisk vores shapefil inden den der. Med alt det vi har gået og lavet. Så kan vi lukke den her. Og så gå ind i vores Google Earth Pro, som vi har downloadet. Så kan vi faktisk gå ind i filer her og åbne. Og så kan vi faktisk gå ind og trykke finde USB-stikket her, hvor vi har det, og så gå ind i vores klient, FK, igen mark, og så ind i vores kode. Så kan vi faktisk, så skal vi tage en dem der står wait control function her som en shapefil. Så vil vi gerne anvende den. Og så opretter vi en ny skabelon. Så trykker vi egentlig OK. Gem. Så kommer den her. Så kan vi markere den her. Så kan vi faktisk se her, hvor vi har kørt. Hvor vi har kørt på marken her, så kommer den faktisk frem, hvad vi har tildelt. Hvis man så trykker over det her, så kan man faktisk se, at vi har givet 5 kilo. Der er det hvide, det her. Så hvis man lægger den ind på Google Earth. Og husk, hvis det er sådan, at det ikke, hvis der er nogle filer, der er forkert herinde på USB-stikket, så husk altid at gå ind og formatere det. Og prøv igen.